og se, om det er noget, vi kan tilslutte os. Og det var også baggrund for, at der i aftaleteksten står kan og ikke skal. Det konservative Folkeparti er positivt indstillet og kan støtte det forslag, vi behandler her i dag. Og jeg tror, jeg har brug for at sige, inden der går for meget diskussion i den omkring, hvor meget masseovervågning det er. Man får næsten et indtryk af, at der sidder en masse folk i PET og overvåger, som jeg sagde tidligere i et spørgsmål, at Åsa og Vagn tager på charter til Alanya. Altså det her handler jo om, inden for PET-loven, inden for det tilsyn, der er PET, at PET får nogle muligheder for at kunne følge nogle bestemte rejsemønstre, kunne følge nogle mistænkte personer i deres gøren og laden. Alt sammen af hensyn til borgernes og Danmarks tryghed. Det synes jeg er helt afgørende, det her forslag. Man kan lave lister, hvor man kigger på, hvad er det for nogle rejsemønstre, hvad er det for nogle omveje, man rejser, og folk, der har det bestemte rejsemønster, kunne det måske være en idé lige at holde øje med. Altså, jeg tror, det er vigtigt, at vi måske vågner lidt af den tornerosesøvn, vi har i Danmark, hvor vi tænker, det sker ikke, og nu skal vi ikke være så bange, og vi skal ikke have alle de her regler. For os er det faktisk vigtigt, at danskerne kan føle sig trygge. Når det så er sagt, så er jeg helt med på, at der er overvejelser i den her sag. Jeg er fuldstændig med på, at den her sag selvfølgelig gør, at man står med vægtskålen i den ene hånd og siger, skal der efterfølgende indhentes en dommerkendelse, eller skal der det til, eller ser vi ikke det nødvendigt i den her sammenhæng. Og der er vi altså kommet dertil, hvor vi ikke mener, at det, der giver mulighed for her, kræver, at vi skal have en efterfølgende dommerkendelse. Det kan man selvfølgelig se forskelligt på. Jeg mener ikke, at det her forslag er udtryk for en glidebane, eller et udtryk for, at nu kan PET bare gøre, hvad de har lyst til. Jeg synes faktisk, det er sund fornuft, at de oplysninger, et luftfartsselskab allerede har, at PET i en situation, hvor der er mistænkte, kan få adgang til de oplysninger. Det er jo nogle meget troværdige oplysninger, man har. Der er man nødt til at skrive sit rigtige navn, sit rigtige pasnummer osv. Så det giver god mening. Det er et effektivt redskab at bruge på den facon. Og at rejsemønster kan være vigtigt, og det ikke kan hænges op måske på en bestemt person, men at det kan føre til, at man bliver opmærksom på, at der er nogen, der ikke har rent mel i posen. Det synes jeg egentlig giver god mening. Det kan også være folk, man lige pludselig finder ud af, er kendt for kriminalitet på et tidligere niveau, man så kan følge her. Så det handler ikke om, i vores optik, en masse overvågning af danske borgere. Det handler om at bruge sin sunde fornuft, og i den sammenhæng kunne følge nogle rejsemønstre, eller kunne tage fat i særlige mistænkelige personer, eller mistænkte personer, og finde ud af, hvorvidt de har gang i noget, de ikke skal have gang i. Og derfor, efter vores overvejelser, støtter vi forslaget her.